snøvskud formiddag. Dansk Hundeklub har igen taget fat i hundeloven. Og så har Åre Højskole fået åbnet et nyt spisehus på grund af pigernes utilfredshed. Vi har i dag Tina Kasper med fra Dansk Hundeklub, som er kommet med det nye lovforslag om, at definitionen på skambid af hunde skal være bedre. Og hallo Tina, er du her? Hej Groten. Okay, hvorfor har I valgt at ændre hundeloven? Altså det vi gerne vil have indført, det er en præcisering af skambidning og følgevirkningen, som skal tages altså sådan på et behavioristisk plan efter. Vi har flere sager, som har ført til aflivning ved hunden, fordi at loven siger, at skambidning det fører til aflivning. Hvis vi nu for eksempel tager sagen om schæferhunden Thor, som en forskrækkelse kom til at bide en mindre hund. Den her lille hund sprang frem for en container, og Thor han blev så forskrækket og bed fra sig. Den var i snor, og alt var på plads, men på den baggrund der valgte politiet så at aflive Thor, fordi at loven definerer at skambidning, altså ved at hvis offeret det skal syes hos dyrlægen, så er det skambidning. Og den her sag, den afslører så to store problemer, som vi så ikke vil fremtide igen. 1. Politiets brug af loven i den her konkrete sag, og 2. Lovens definition af skambidning. Hvad er definitionen på skambidning? Altså under loven med skambidning, der forstås sådan, at skade ved slemt bid. Altså sådan en slags skade, som skal forstås ved, at man bruger straffelovens paragraf 245 stykke 2, og det er ved skaden, den påføres på både mennesker og hunde. Skaden den skal så være synlig med enten flinger eller sår, og det skal så kræve en syning efter. Problemet i Thor-sagen, det var bare, at de brugte loven paragraf 6 stykke 5, hvor der står, at hvis en hund ved et overfald har skambidt et menneske eller en anden hund, jamen så skal politidirektøren lade hunden aflive med det samme. I sagen om Thor, der var bare det lille men, at det var ikke et overfald. Han blev forskrækket og bed sig fra sig. Og det er noget helt andet, og det er derfor ikke paragraf 6 stykke 5, men derimod paragraf 6 stykke 2, som skal anvendes. Tror du så, at lovforslaget det vil forbedre hundeloven fremover? Ja, bestemt. Altså, det gør det jo mere trygt for hundeejere, og selvfølgelig vil der også være folk uden hunde, som måske på en måde vil føle sig lidt snydt, fordi der er jo meget sikkerhed i luften her, og der er også meget sikkerhed indenover som forældre, når man lader sine børn rende rundt, eller derimod sine små hunde i snor. Så selvfølgelig vil der være for og imod de her love, men det er jo ikke kun store hunde, der kan bide fra sig, det er jo også små hunde. Hvis de her hunde så føler sig troet, som Thor han gjorde, så kan de bide fra sig. Og det er derfor, vi vil præcisere de her paragrafer i loven, for at være helt overenskommet med, hvad det er for nogle sager, at man skal tage op som skambidning, og hvad for nogle det ikke er. Hvorfor så beholde forbud for de 13 hunderacer? Det har vi valgt at gøre, fordi at alle hunde er jo ikke ens. Før i tiden der blev dyr avlet på mange forskellige måder. Nogle skulle passe på får, nogle skulle slå rotter og mus ihjel. Altså det er genetisk indbygget. Og hvis man så kigger på de her 13 hunderacer, som vi har valgt, og kigger på deres baggrund, så kan man også se, at det har været nogle jagthunde, som på en eller anden måde har skulle jage et bytte, og så slå sig fast, indtil byttet det var slapt. De har alle en fortid som kamphund, og det er derfor, vi præcis har valgt de her hunde ud. Og vi siger tak til Tina Kasper. Og så har Åre Højskole fået indført et nyt spisehus og festhus, som skal gavne højskoleeleverne. Fordi at højskolepigerne mener, at alle deres drenge de bliver taget af gymnasiepiger. Og så over til Josefine Olsen. Jeg står her med to fra højskolen, der skal forklare om spisehusets opførelse i Åre. Ja, hvad synes I om det spisehusets opførelse her i Åre? Jamen, hvis jeg skal starte, så synes jeg, at det er virkelig fedt. Jeg synes virkelig, det er dejligt, sådan, at vi får sådan, dem for os selv, og sådan, at det andre det bliver sådan, lidt i baggrunden. Vi er jo trods alt ældre, og vi må drikke, og vi må lidt mere end de andre. Ja, jeg synes, det er herrenødderen, fordi jeg synes, det er irriterende, at de skal bestemme, hvilke piger vi vil være sammen med. Og nu har jeg et godt øje til 5-6 stykker, så det er jo helt irriterende, at jeg ikke må være sammen med dem. Ja, hvorfor synes du, det er godt, at der kommer nyt? Nej, jeg synes bare, det er dejligt, at vi kommer sådan væk fra sådan nogle små børn. Altså, det er jo sådan nogle små teenagebørn, der render rundt. Hvorfor skal de rende rundt med børn? Det forstår jeg ikke rigtigt. Så jeg synes helt klart, det er bedst, hvis sådan er jævnaldrende sammen. Og er du enig med det? Overhovedet ikke. Jeg synes, det er virkelig underlig politik, vi har. De kører. Hvad er vores spørgsmål? Altså vi piger, vi ved jo også sådan, hvad der er bedre for Nej! og sådan noget. Nej, det gider jeg simpelthen ikke høre på det der. Nej! Ej! Jeg går hjem. Ses! Du må ikke gå. Jo. Nej. Jo. Jeg har min ret her i Danmark. Jeg gider ikke mere. Væk! Okay, tak til Josefine Olsen, og vi går videre til sporten.
Velkommen til sporten. I dag skal vi tale om EM i dressur, og vi har inviteret Mira Felshusen. Hej Mira. Hej. Hvordan har du så med ikke at blive udtaget til EM i dressur? Jeg har det ikke særlig godt, men jeg er selvfølgelig glad på alle andres vegne. Men jeg håber da, at mig og min hest kan træne sig lidt op igen. Ja. Så du har planer om at træne op igen til EM næste år? Det har jeg. Jeg vil helt klart sætte op igen, for det er en stor drøm for mig at komme med. Held og lykke så. Ja, tak. Det var alt, hvad vi havde til at få Grubens News. Tak for i dag.